tager cyklen. Tror jeg ikke, jeg gør. Gider du ikke lige lægge? Lad være med at røre det. Nå, jamen det er lige... Lad være med at røre det kamera. Jamen, lad lige være. Jeg får lov med at se en stop. Hallo, vil I lige lade være med at udtale? Jeg går væk med det kamera. Kan du have det godt? Skal jeg gå væk? Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Lad dig være! Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Hør nu, hvad jeg siger. Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Jeg er sgu da bange for dig, mand. Vil du slå mig, eller hvad? Jeg siger bare til dig, jeg vil ikke have, du render og filmer. Vil du godt respektere det? Det er den offentlige, jeg må gerne filme dig. Du må ej. Hvorfor politiet, må ikke det? Fordi politiet beder om at lade være. Det har jeg ikke hjemmel til. Jo, vi har. Nej. Jamen, det er fint. Så bliver jeg anholdt. Ja, ja. Må jeg lige lægge det ordentligt, så det ikke går i stykker? Så læg det der. Jeg skal lige... Skærmen, den vil gerne... Jeg vil gerne lukke skærmen. Vi slukker lige her. Nej, lad det her. Hallo? Hey, lad det her. Prøv lige at høre. Nu bliver jeg ikke. Prøv lige at høre, hvad jeg siger. Au, for helvede! Hvad laver I, mand? Jeg står og filmer! Lad nu være! Slap mig. Nej! Du skal ikke filme ind i bilen. Hvis du skal filme, så skal du gå over til den brønd der. Den der lige der. Så skal du lige slukke, mens vi står og... Nå, lad være. Du skal ikke filme. Prøv her. Nu skal du være. Lad være. Lad kameraet være. Nu skal du være en gang. Du skal ikke stå og filme mig deroppe. Enkelt er det. Godt. Godt. Slip det. Slip det. Hvad har det her? Vi skal lige snakke. Ikke skudt. Hvad laver du? Lad være. Lad være. Kun at sætte. Lad være. Prøv at sætte det, så vi kan snakke med dig. Vi gider ikke, at du står og filmer os op i skærmen. Du kan filme os bagefter. Hvad så og sætte det, Magne? Jeg må gerne filme, hvis der er jeg gang i en politiforretning. Jamen, politiforretning er jo med dig. Nej. Lige nu er det, for nu skal vi til at spørge på det. Sæt nu bare kameraet ned. Spørger vi på dig, og så slipper vi dig bag, så vi tager ikke de kamera. Godt. Og grunden til, at vi gerne lige vil snakke med dig, vi vil gerne vide, om du står og filmer os oppe i snotten, ikke også? Derfor vil vi gerne snakke med dig. Det er også okay. Du kommer bare over på armen om på mig. Grunden til, at vi gør det er fordi, at jeg vil ikke filme os oppe i snotten, som du gør, da jeg kommer hen til dig. Jeg kommer hen og henvender mig stille og roligt til dig, og så begynder du at filme mig. Det gider jeg ikke. Ja, ja, men du kan godt forstå, hvorfor jeg synes, det virker voldsomt, ikke? Må jeg lige et øjeblik, må jeg have lov til lige at spørge på dig? Okay. Ah, nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke forstå, hvorfor du skulle filme mig, når jeg går hen og taler stille og roligt med dig. Det er fordi, det er en politiforretning. Det er jo en politiforretning, så snart du foretager dig noget, ikke? Jo, tak. Vi er fuldstændig ligeglade, når vi står nede på hjørnet. Du skal respektere, når vi står og arbejder, at vi gider have kamera helt op i ansigtet. Jeg flytter mig også, da jeg blev bedt om det. Det er korrekt, ja. Men så forestiller du så, da jeg kom hen til dig, ikke også? Jamen, I sagde, hvis jeg skulle filme, skulle jeg stille mig derover. Det gjorde jeg så. Det er korrekt. Og efter, at jeg rykkede mig herover, og I kom over og bedte armen om på ryggen af mig. Er vi enige om, at vi starter med, at jeg henvender mig stille og roligt til dig, og at du begynder at filme mig? Nej, jeg flyttede mig. På sådan en afstand. Er vi enige om det? Jeg flyttede mig, da det var, du bad mig om det.